I år skulle have været en kæmpe fest. Det skulle have været en stor fejring af 75-året for befrielsesdagen på 4. maj-kollegiet. Vi forsøger stadigvæk at både fejre og markere 4. maj, ja, fordi vi skylder dem, der gjorde det fra dengang af, så meget. Men fejringen foregår i stedet fra køkkener og altaner. Jeg synes, det er en god måde, vi har gjort det indtil videre, når vi ikke kan gøre det, vi plejer. Men det, altså, det er rigtig trist, synes jeg, fordi det er en vigtig dag for os alle sammen. Aftens store fest foregår via Skype mellem kollegiets beboere, og det slukker ikke umiddelbart for humøret. Nej, for pokker. Vi skal have tømmermænd i morgen alligevel.